velkommen her til Atlantis i dag. Jeg har glædet mig rigtig meget til at snakke med jer i dag, for vi har et par ret store nyheder, vi gerne vil dele med jer. Og en af tingene, det er blandt andet, at her i tidlig efterår, der var vi heldige at få rigtig, rigtig fine små konæseunger. Det er faktisk konæserokker, og jeg håber på, at forældrene de kommer svømmende her lige om et øjeblik. Og hvis I besøgte os i sommer, så hørte I også, at de var lukket inde i et lidt mindre område herinde, hvor mens hunderne var drægtige. Og det var altså fordi, vi gerne ville have, at de skulle have ro til at føde de her rokunger. Og det lykkedes, og vi har været så heldige, at vi har fået både en han og en hund. Og forældrene har det godt, og ungerne har det rigtig godt, og ungerne er blevet store og stærke. Ej, de er ikke helt store endnu, men de er blevet sunde og raske, og de spiser rigtig, rigtig godt. Og jeg vil gerne vise jer dem, når de kommer svømmende forbi her om et øjeblik. Det er hannen her. Det er altså ham, der er far til begge vores små unger. Vi har jo som sagt to af dem. Og vi har kun én voksen han, og så har vi to voksne hunder. Og nu kommer hans søn lige svømmende hernede ved ubåden, hvis du kan se den. Jeg vil skyde på, at den vejer omkring 1200 gram nu. De har tandplader, de har ikke skarpe tænder, ligesom man normalt forbinder med rokker og hajer. Rigtig mange af rokkerne har faktisk tandplader, og det betyder, at de svømmer rundt, og så spiser de rigtig tit stenene, der ligger nede på bunden, for at slide de her tandplader. Ude i naturen, der vil de spise muslinger og rejer, de vil også tage krabber, og hvis de finder små fisk nede på bunden, kan de også finde på at tage dem. Men især krabber og muslinger er de rigtig glade for, så det får de også her ved os. Og blæksprutter vil de også rigtig gerne have. Naturen, der vil de også spise hele tiden, stort set hele dagen, og det prøver vi at efterligne her. Så derfor fodrer vi dem, ja, jeg vil sige 15 gange om dagen. Og de spiser omkring 400 gram, de voksne, og de små spiser omkring 100 gram. Og jeg vil sige, det svarer nok til en halv hamburger. Jeg synes, at jeg kan se, at vores konæseunger de begynder at blive sultne. Så er det ikke på tide, at vi prøver at gå op og give dem lidt at spise derop? Villing hedder det her, og så er der noget tilapiafilet til de små, og så er der sejfileter til de store zebrahajer. Jeg har tænkt mig at fortælle jer noget rigtig, rigtig fedt, og det er faktisk, at her i Legoland, der har vi fået de her små konæseunger. Og vi er de eneste i Danmark, der har fået sådan nogle små, kære konæseunger, så det er vi ret stolte af. Og det må man godt prale med, når man har gjort det godt en gang imellem. Og de trives sig og svømmer rigtig flot sammen med de voksne, som det er meningen, de skal. Og hvis I kigger godt efter, det kan være, at I kan se det nede på halen, så har rokkeungen altså en lille pik nede på halen. Og den bruger den selvfølgelig til at forsvare sig. Vores konæseunger, vi var jo så heldige at få en han og en hund. Og vi har selv overvejet lidt navne til dem, men vi er ikke endnu helt sikre. Så vi håber, at I måske vil være med til at finde på nogle gode navne. Og kriterierne skal selvfølgelig være, at det skal kunne passe til en lille konæseunge, en han og en hund. Og så er der altså også på sigt mulighed for, at de her små unger skal ud i verden og lave andre små konæseunger i de andre akvarier ude i verden. Så derfor så må det altså også godt være et navn, som man måske kan sige på engelsk. Nu kan jeg se, at en af ungerne kommer herover. Vi har været så kreative, at hendes mor faktisk hedder Ib, så hendes mor har et drengenavn. Men jeg ved ikke, hvad I kunne finde på til den lille fine pige her. Hun er ikke så stor, de vejer omkring et kilo, når de bliver født.